Stavkirkene står som Norges mest særegne bidrag til verdens arkitekturhistorie. Disse unikke trækirkene, bygget i middelalderen, kombinerer praktisk byggeskik med vakker udsmykning og enestående håndværk. Hver stavkirke er rejst med solide stokker, staver som bærende konstruktion, og de mørke væggene og spisetakkene giver dem et eventyrlige og mystiske præg. Urnes stavkirke, som står på UNESCO's verdensarvliste, er et pragteksempel på den detaljerede træskjærekunsten, hvor ældgamle symboler og dyremotiver slynger se over portalene og fortæller historier fra en svunden tid. Det findes bare 28 originale stavkirker i Norge, og hver af dem bærer på sin unikke historie og særpræg. Nogle, som Hedal og Borgund, er kendt for sine majestætiske silhuetter og indviklede detaljer, mens andre ligger skjult i små bygder og bærer på lokale sagn og traditioner. Stavkirkene giver os et glimt ind i middelalderens tro, håndværk og samfund, og viser, hvordan natur og kultur smelter sammen i norsk byggeskik. At besøge en stavkirke er at opleve en levende del af Norges sjæl, en rejse tilbage til en tid præget af mystik, kunst og dyb tro. Disse kirkene er ikke bare religiøse byg, men også kunstværk, som fortsætter at fascinere og inspirere besøgende fra hele verden.